I 2012 inviterede vi de samsøske husdyrproducenter ind til et møde omkring Aktiv NS, som skulle reducere lugtgenerne ved udbringning af det her husdyrgødning, primært gylle. Vi synes, der skulle gøres noget for befolkningen herovre, og for de turister, der kommer i foråret, at der ikke skulle lugte så meget fra landbrugets side. Så de var meget lydhøre og har taget produktet rigtig godt til sig. De brugte det der i 12, hvor de tilsatte det i gylden ved udbringning, altså når de rører gyldetanken op, og så det bliver kørt ud efterfølgende. Jeg blev kontaktet af vores lokale DLG-mand, Lars Balslev, omkring, at vi har lyst til at prøve at bruge det her Aktiv NS i vores gylde. Det sagde vi egentlig ja til, fordi vi har nogle udfordringer omkring vores gyldetank på vores soejendom, hvor vi har meget bundfald i. Og når vi har tømt den, det vil lavdele så meget. Vi rørte meget den gyldetank, og uanset hvor meget vi rørte og gør ved, så endte vi ud med at have en lille meter i bunden af tanken til sidst, og noget rigtig svært gylde at køre ud i det sidste. Det ville stoppe i fordel og slanger, og det var sådan lige før, at der ikke rigtig var nogen, der havde lyst til at køre vores gylde. Efter vi begyndte at bruge Aktiv NS, har vi haft nemmere ved at røre tanken op, og vi har haft nemmere ved at køre det ud, og vi synes heller ikke, at det lugter så meget, som det har gjort før. Og jeg døjer ikke sådan med bundfald i tanken af min gyldevogn, som vi nok også har gjort, hvor I førhen. Og vi bruger heller ikke så mange kræfter på at røre tanken op, som vi egentlig har gjort før. Og det er ligesom om gylden den er mere flydende end hvad det måske egentlig nok også har været førhen. Altså den er mere ensartet. Året efter, i 13, der inviterede vi dem ind igen, alle de her landmænd, der havde brugt det, for at høre på, om de har haft deres erfaringer med det, og om det var noget, de kunne bruge. Og de havde alle sammen positive tilbagemeldinger. De har så i det efterfølgende år brugt det i stallen også, som er det allerbedste, hvor man putter i gyldekanalerne, mindre lugtgenerne, så når man pumper gylde ud i gyldebeholderen, og har så ikke den lugt på ejendommen også. Det bedste, man kan sige om gylde, det er jo, når man ikke lægger mærke til det. Når man ikke dufter det, ikke lugter det. Og hvis jeg skal være helt ærlig, da jeg sådan lige blev kontaktet her af landbruget i den her forbindelse, så kom jeg til at tænke på, at det er faktisk rigtig, rigtig længe siden, at vi har lugtet gylden på Samsø. Nu har det aldrig været det voldsomt store problem, og så dog alligevel. Vi har jo igennem tid og stadig jo haft diskussioner i stedet om foråret, når gylden blev bragt ud, og det faldt sammen med mærkedage som konfirmationer og den slags. Det er bare ikke godt. Eller ferie, hvor vores sommerhusgæster og vores turister kommer, og der så er en livlig hørm af gylde. Det er ikke sjovt. Men det er faktisk nogle år tilbage, og hvis jeg skal være helt ærlig, så havde jeg helt glemt, at der var en problematik omkring gylde, fordi vi ikke har lagt mærke til den de senere år. Og det er, fordi landmændene de har været rigtig gode til at tænke i, hvordan får vi fjernet det her problem, så det ikke er et issue. Jamen, jeg har kørt bil her på Samsø de sidste 25-30 år, og der lugter gylden der noget mere, end den gør nu i hvert fald. De sidste par år, der er det blevet lidt mildere at have med at gøre, men det lugter stadigvæk, men ikke så stærkt så gennemtrængende som før. Jamen, jeg har brugt det her i mange år, og det lærte man jo hurtigt, fordi når man brugte det, så smut gylden jo i den der gamle spaltestal, som vi alle sammen kender, man kan bruge en hel dag om måneden til os. Og herinde i det nye stald med rundløb, og så går sådan nogle kvier der, jamen der skal smøge vand i, for at få det ud. Så det er jo fantastisk. Og så lugter det jo, og når det lugter, jamen så må kvælstoffen jo blive i gylden. Og Lisbeth, hun skal nok minde mig på, når der for lang tid siden er puttet i sidst, fordi så begynder det at lugte noget mere. Så det er fantastisk. Aktiv NS er blevet prøvet af på mange laboratorier i Europa, og på IPPC-standarden er der blevet målt, at man kan reducere lugt og ammoniakfordampning med helt op til 20%. Til at starte med brugte vi det jo sådan set at røre i tanken, men nu er vi begyndt at bruge det inde i stallen, og det
det ser ud til, at det giver et flygelag, så vi tror på, at vi har mindre lugt inde i stallen. Vi kan nemmere håndtere vores gylde i vores gyldesystemer. Jeg hedder Kirsten Kjær Petersen og har været post på Samsø i 37 år. Har kørt selvfølgelig på hele øen og lugtet til gylde både i øst og i vest. Og sådan førhen stank det jo simpelthen sådan, så det stank jo faktisk også i vores tøj, når vi kom hjem. Og det var jo ikke kun én dag, det var jo i ugevis, at det lugtede. Og i dag snakker vi om, at vi lugter det faktisk ikke mere. Det er sådan lige, vi lugter lige, når vi møder en gyllevogn, så kan vi lugte det, men vi kan jo heller ikke lugte, når vi er ude ved bønderne. Vi kan faktisk ikke lugte, at folk de har gylde. Vi kan godt lugte, de har dyr, men vi kan faktisk ikke lugte, at de har den dunst, som de havde i gamle dage. Vi synes jo, vi har fået god respons omkring vores naboer og dem, der færdes i vores lokalsamfund på vores ø omkring lugt. At det lugter mindre, og jeg synes stadigvæk, det lugter, når vi kører gylde, men at man bemærker det mindre, det er jo en rigtig positiv historie, og vi er jo glade hver gang, vi kan gøre noget for vores naboer og vores omgivelser.